Jeg har valgt e-musik, fordi jeg godt kunne tænke mig en anden måde at spille musik på, end bare at gå op og lave noget samspil. Og så synes jeg, det var et fedt alternativ til det. Jeg kan gå ned uden at kunne spille trommer og alligevel lave et helt vildt fedt trommebeat på computeren. Jeg har lært noget om, altså rent teoretisk, nu spiller jeg musik i forvejen, men rent teoretisk har jeg lært noget i forhold til klaver. Selvom jeg egentlig ikke spiller klaver, så er der jo rig mulighed for at komme til det her.